Hej, det er Arsen 123, ejer af Evolutionary, og jeg har Lazy med mig her. Vi har haft nogle problemer med Sidecraft-tanke på vores server, blandt andet fordi vi har fået en masse errors, så derfor har vi tænkt os at gøre noget ved det. Med den her lille guide, som Lazy nu her vil fortælle mig. Ja, Sidecraft-tanke de er jo nyttige til mange formål, og derfor vil vi gerne have, at I kan fortsætte med at bruge dem på vores server. Det kræver blot, at I lige følger med her, og så kan I se, hvordan man skal bygge en Sidecraft-tank uden at få de her fejl. Den første eksempel vi har her, det er en rigtig dårlig bygget tank, for den er bygget af 6 forskellige materialer, og det kan faktisk godt lade sig gøre. Som I kan se her. I stedet vil vi have, at I bygger den af et materiale, men det skal helst være Saccharide Bricks, eller det skal være Saccharide Bricks, som er Sidecrafts egne blokke. Den her den er bygget af Stone Bricks, og grunden til at den ikke er gyldig på serveren, det er jo, som I kan se derovre, at den kan konflikte med andre typer sten. Her har vi et eksempel på en mand, der har været doven, og så har han lige bygget et lille hul ind i bjerget, og lavet det om til en tank, og det kan, som I kan se, også lade sig gøre. Men på grund af alle de her stenblokke, der er rundt om, som er samme materiale som det tanken er bygget af, så kan det altså også fejle. Her er endnu et eksempel, og den her tanken ser jo sådan set rigtig nok ud. Den er bygget af Saccharide Bricks og Glass Viewers, som er de materialer, der er godkendte. Men der er de her sten rundt om, som rører ved Glass Viewers. Og det vil jeg også have, at I lader være med. Enten så skal man fjerne stenene, eller også skal man fjerne Glass Viewers på de sider, hvor der er andre typer blokke. Sidste tank herhenne, det er sådan en tank, der kan blive godkendt på vores server. Den er bygget af Saccharide Bricks, Glass Viewers. Der er ikke noget foran Glass Viewers. Der er godt nok sten rundt om. Men det er ikke de sider, hvor der er Glass Viewers på. Og derfor er den i orden. Ja, og det var så Lazys lille guide om, hvordan man laver de her forskellige Sidecraft-tanke. Som man også siger, så vil sådan en her Sidecraft-tank blive godkendt, og ikke sådan en her Sidecraft-tank, som vi har fundet et par stykker af. Altså, vi vil godkende alle slags Sidecraft-tanke, så længe de er lavet Sidecraft-blokke. Det kan være op til 12x12x12, som er helt fint, og det fungerer godt. I kan ikke selv placere de her walls, eller valves, eller hvad I kalder dem. Det er noget, I skal kalde en OP, en operator, for at gøre det for jer. Og det er også ham, der skal godkende den her Sidecraft-tank. Hvis du ikke ved, hvem der er OP, vil du kunne finde det på vores hjemmeside under generelt, og så under info. Den vil vi skrive, hvem der er OP, og opdatere den lige snart vi får en ny OP. Det er kun dem indtil videre, som kan bestemme, om din Sidecraft-tank er værdig, eller i hvert fald er korrekt lavet, og om du får lov til at bruge den. Så alle Sidecraft-tanke fra i dag, altså alle de Sidecraft-tanke, der er blevet bygget, skal helst bygges på den her måde, inden torsdag den 2. maj 2013. Og hvis du ikke har bygget den inden den dato, så vil vi komme og fjerne de Sidecraft-tanke, der er tilbage, som ikke er bygget rigtigt. Som du kan se eksempel på her, som Lazy sidder og svømmer i lige nu. Men jeg tror, at det var alt for i dag. Og det her, det var vores første video, som vi nogensinde har lagt ud på vores evolutionary.dk kanal. Har du noget mere, du vil tilføje, Lazy? Andet end Jeg har lige mistet mit power tool, så det er jeg lidt ked af. Men ellers så går det meget godt. Og I må også hygge jer derude. Yes. Det her, det var Evolutionary. I må hygge jer.